Hej Facebook. Prøv lige igen. Hej. Vi har til sidste øver, måske, inden vi skal spille koncert den 26. Og det glæder jeg faktisk ret meget til. Udpump. I want to close my eyes to see and believe this is true. Du kan. Ja, vi har spillet lidt. Så tager vi simpelthen indspilling i studiet. Ja, ej hvor dejligt. Hvor det her er magien sker. Skal jeg lige gå lidt ind? Ja, du bliver lige nødt til at gå lidt ind for Linsen. Prøv lige at se, så har Linsen vi lige, Kessler. så har vi lige noget computerværk her og sker. Ja, og der er simpelthen sådan et baggrundsskærm på. Ja, der er en baggrundsskærm på. Og det er simpelthen vores producer. Jeg er producer. Goddag, producer. Er der nogen, der gør til hej til? Hej mor eller? Men jeg vil gerne lige sige hej til min mor, hvis hun engang kommer til at se det. Så kan du lige få til at like den på Facebook også. Johan, Ja. er der en hjemmeside, eller har du en hjemmeside, eller et eller andet, du gerne lige vil sige? Se det. 126 nye mennesker på det. Facebook hjemmeside, den skal selvfølgelig Ja. Du kan sige, du kan reklamere for Hestlund Ja, Hestlunds hjemmeside. www.hestlund.dk. Det står lige... Det kommer til at stå lige her, ja. Ja. Pas på, at det ikke rammer dig i hovedet. Ja, og så er det så, at vi skal spille på Get Guard Festival, som er på Skrydstrup Efterskole. Og der kl. 17 starter det med Low Key in the Basement, som er rigtig god musik. Så kommer vi, Minutemen, kl. 18. Og ja, det glæder vi os rigtig meget til. Og Der står 81 ej, der. du laver en... Sådan der kl. 18. Ja, og bagefter også, så kommer Light of Lion så. Som vi alle... Der er også noget lovsang mellem Light of Lion også. Ja, men det er dem. Low key in a basement. Minutemen. Minutemen. Lovsang. Lovsang. Light of Lion. Hmm. Og Light of Lion, det ved vi alle sammen virkelig godt. Low key in Det er jo dansk. Low Key in the Basement, Skråstreg virkelig. verdenskendt. Altså, jeg var desværre ikke med til koncert, men jeg har hørt det inde på YouTube, det var dejligt. Ja, det er også. Jeg vil varmt anbefale den. Ja, jeg skal til den. Ja, det skal vi jo så til koncert. Den får 5 Minutemen immer. Bum. Det er sådan lidt selvisk godt. Og sådan lidt... Ja, vi ved jo godt, Minutemen det er et kvalitetsstempel. Ud af 2 minutter. Ej, fy for det lede. Det synes du ikke selv, det er godt. Men den 26. Skrydstrup Efterskole. Get Guard Festival. Vi får simpelthen 2 emmer. I Minutemen er der kun 2 emmer. Hvad så, Nikolaj? Du har en lille drøm. Hey, kunne vi lige få noget ro herovre, mens vi interviewer? Jeg har ikke nogen kommentar. Du har ikke nogen kommentar. Kan du så ikke lige spille noget baggrundsmusik igen?